Et meget vigtigt element i strategien, det er, at vi er et firma, og vi er fordelt på mange lokationer, vi er fordelt i afdelinger. Og når vi samles til fælles arrangementer, dag, julefrokost, vores udenlandstur, jamen så oplever vi, at vi er et firma. Og så det at være sammen, en væsentlig del af strategien, det er også samarbejde på tværs af lokationer og afdelinger. Og det kræver, at man kender hinanden, og det bidrager vores fælles arrangementer rigtig meget til. Så det er en vigtig del af det at være i dag, det er, at vi mødes og lærer hinanden at kende. Hvis jeg skulle beskrive dagen med et ord, så ville det være nærvær. Jeg synes virkelig, folk er til stede. De er engageret. Vi vil hinanden. Vi kommer hinanden ved på kryds og tværs. Og så er det bare fedt at opleve hinanden uden for arbejdet. Oplægget og arbejdet med kreativitet og det med at arbejde med nye idéer, nye tiltag, samarbejde har været fantastisk, og det håber jeg, at vi kan tage med tilbage på kontoret, når der skal udvikles nye tiltag på den ene og på den anden måde. Vi har været ude og klatre træer, og vi var en meget forskellig gruppe, men det var super, fordi vi var modige, og den, der havde styr på teknikken, og den, der var hele tiden kom med opmuntring til de andre. Ja, man kan sige, at det er jo lidt det samme, som vi gør til daglig. Der arbejder vi jo også sammen på kryds og tværs og har forskellige styrker og svagheder. Og det vigtige er, at vi understøtter hinanden og finder det bedste i hinanden, så vi sammen bliver stærkere, end vi ellers ville være alene. Det er vigtigt, at alle medarbejdere er involveret i strategiarbejdet og navnlig implementeringen af strategien. For hvis ikke de er det, så kommer strategien ikke til at leve. Det er ude i dagligdagen, det er ude i den måde, vi gør tingene på. Det er de prioriteringer, vi laver hver dag, der får strategien til at virke. Man opnår en større samhørighed. Vi får en fælles oplevelse, som skaber noget lim i firmaet. Og den lim er jo med til at også sige, når vi sidder hjemme på kontoret, og tingene kan være hårde, der er travlt, og så er det ligesom noget, der gør, okay, vi gør det her, fordi vi synes, vi kan lide det. Vi gør det, fordi vi godt kan lide kulturen i dag. Vi gør det, fordi vi gør det sammen.